Hej, mit navn er Jonathan, og jeg vil fortælle dig, hvorfor du skal vælge Lækkers Rejser, når du skal ud og opleve verden med andre unge i dit sabbatår. Danske rejseledere, 100% tryghed, stærke fællesskaber, pæne hoteller og lækre villaer og oplevelser for livet er blot nogle af de ting, vi tilbyder på vores grupperejser. Og nu tænker du sikkert, jamen Jonathan, er Lækkers grupperejser ikke bare ligesom alle andre grupperejser? Nej, og lad mig fortælle dig hvorfor. Det er her, det hele starter. Allerede inden rejsen sættes på programmet, er vi personligt ude på destinationen og hilse på vores samarbejdspartnere for at sikre os, at de lever op til den høje kvalitet, vi er kendt for. Det kan for eksempel være i omgivelser som disse, du kommer til at bo i på din rejse. En helt ekstrem fed villa, som kun ud af luksus kan beskrive. Det synes jeg personligt kan lidt mere end det lokale hostels, hvor man bor som en sild i en tønde. Vi kunne sagtens vælge at gå ud og investere i billige hostels, hvor kostprisen er lille og toiletterne utætte. Men det gør vi ikke. Vi vil nemlig gerne sikre os, at vores gæster har de bedste overnatningssteder til gode priser. Og oplevelserne, dem er der mange af. Med et tæt pakkeprogram sørger vi nemlig for, at du kommer ud og opleve alle de essentielle steder på vores spændende destinationer. Vi skal ud og opleve de flotteste bygningsværker, smukke naturområder, pulserende storby og kommer helt tæt på det eksotiske dyreliv, hvor dyrevelfærden altid er i fokus. Og selvfølgelig skal vi ud til organisationer, hvor lokalsamfundet løfter i flok for at forbedre alle slags menneskers levevilkår. Det lyder ret fedt, ikke? Vi ved godt, at det at rejse kan være svært, og det kan være skræmmende at tage skridtet ud i den store verden helt alene. Derfor møder vi jer naturligvis allerede ude i lufthavnen og skaber de tryggeste rammer for hele rejsen, også når vi engang skal hjem igen. På den måde har du altid en ven ved din side, klar til at have din ryg. Og nu må vi tale om penge. Når du har betalt for rejsen, skal du ikke betale for mere. Rejsen koster nemlig det, den koster. Med andre ord skal du ikke tænke på flybilletter, transport på rejsen, overnatninger eller udflugter, når du lægger dit budget. Den del, den tager vi os af. Så du kan investere i de lokale goder i stedet. Så hvis du ser billige hostels og vil planlægge det hele selv, så er vi bare ikke noget for dig. Er du derimod til et højt serviceniveau, overnatningssteder af høj kvalitet, trygge rammer, garanteret nye sociale kendskaber og unikke oplevelser med et streg for luksus, men så ved jeg, at Lækkers Rejser er noget for dig. Jeg glæder mig til at se dig ude i den store verden.